treffen. Jetzt nur Mordes an dir. Dann jetzt noch einmal was an. Ah, dieser Kämpfer. Ja, Holla. Ist jetzt verdammt. Hab ich? Hab ich. Der Bello, Christian, der Bello. Velkert. Må du jeg gøre med på videoen? Fordi du var lidt i vejen. Det handler ikke om dig, det her. Det er super det der. Du er simpelthen en dejlig kone, jeg nogensinde har kigget med. Åh, det er så kæmpe ud. Den er stående. Den er bare nedad. Ja, det er fint. Er det største laks for dig? Ja, den er stående. Jeg ved ikke, hvor den er på vej hen, den vil. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen, hvis den bare fortsætter. Mindre end mig, ikke? Jeg har ikke set den endnu. Den er så stor, så er den stor. Ja, bare ro nu. Den løber ikke længere væk end det der. Du har 100 meter baglæg. Nu skummer vi den vej ned. Så tager jeg den rundt om træet, og så ved jeg bare så dybt, at jeg bliver våd. Den står bare helt stille derude. Ja, bare rul. Så når du kan rulle, så ruller du. Det kan ske en skid lige nu. Jeg skal bare have det tid. Jeg har slukket for trankjernet. Bare selv med ro, så spiser vi det. Du er simpelthen for dig. Det ryster helt over lige. Ja, nu kommer den stille rullen. Rul. Det er den rullen. Bare stille rullen. Hver gang du kan få os 10 minutter. Nu kan jeg se, at kommer running lige der. Det skydehud kommer. Fint. Bare ro. Rul. Kan jeg rulle? Ja, bare rul. Længe du kan rulle, så ruller du. Det er godt, at vi har nettet med den her gang. Ja, det er godt, at vi har penge ud. Skal vi lige have ned, jo? Jeg sætter mig her. Du skal bare have den herop og ind her. Vi skal ikke have den ned. Du skal ikke begynde at presse den ind med de sten her. Det bliver lige meget presset. Ja, bare presse den lidt igen. Du kan den op. Bare hold stangen højt. Bare hold den. Du skal lave lidt. Bare rul. Hvis du kan få skyde ud af den. Jeg synes, det er meget stramt. Ja, men det er fint nok. Hvis du kan presse lidt, så den skal nok stikke af. Hvis den stikker af, så skal den bare stikke af. Øj, jeg ryster. Ja. Jeg ryster over det hele. Jeg nyder det bare. Lige så længe det var. Og det er nok på den. Bare roligt. Åh, oh, jeg ryster. Ja. Satan, mand. Bare rul det. Åh, jeg ruller mere. Ja. Nu begynder man at gøre noget. Ja, nu lader vi bare den løbe lidt. Nu kan jeg op, kan op, kan op. Ja, nu kommer jeg ned igen. Tak. Nu gør jeg noget. Det er fint. Det er helt sindssygt, det her. Ja. Lige så der. Kommer du. Det der madlavningsfisk, det er altid godt. Det er sådan sjovt, når man bliver fanget stor fisk midt i madlavningen. Er det ikke rigtigt? Det kan bare være stille, dine drenge og piger. Hvem har løgnet med hende deroppe? Men den er hård, jeg har bare lige her ondt i armen, ikke? Så fint. Jeg har ud nu. Det er ikke en smålagt, det der. Åh, jeg skal ikke holde det her ud. Nej. Jeg er bange for at presse den for hårdt. Nej. Skal jeg presse den mere? Ja. Nej, bare stille og roligt. Så var det den store laks, der sprang for dig, du fejlede den. Ja. Åh, mand. Og simpelthen, der stod sprang en rigtig stor fisk mere. Det finder jeg jo en fisk nedover. Jeg vil ikke ingenting lige nu, hvis ikke. Nej, men det skal nok komme bare frem lidt mere. Det står bare stille. Ja, nu kan du se forfangsfisk. Ja, det kan jeg godt. Jeg kan ikke se noget, men den kommer bare. Den står derude og arbejder. Den skal bare stille ordentligt.
Han nyder det endnu. Det er helt fantastisk, det her. Du har set den før? Jeg får den eller ej. Jeg har ikke set den. Jeg får den bare prøvet. Der er en fædresten lige bagved dig, mor. Ja, jeg nyder hver sådan noget. Det sker ikke. Det er meget oppræstende. Vi står bare derude og vil gerne have at lave. Men det er selvfølgelig ordentligt. Men også der er jeg faktisk... Ja, han bare oppræstende lidt. Han har jo været på den lidt. Hvor ved jeg den så? En af nu kan jeg se mere forfanget. Jeg tror, den kommer op. Han trækker ikke ud midt i elven. Nu er plads. Ja, ja, fint nok. Det er det, der skal til det der, for at finde til at lave noget. Nu lå det bare på den. Hvad der, mor? Jeg tager stangen, så du kan holde til igen. Det var fandme dejligt at mærke sådan en fisk, den bare trak ned af. Ej, jeg tror, mor hun er for ivrig til at overgå skifte stangen videre, far. Hvor når vi skal lave lige forfang? Ej, der kommer jo kun til det forfang lige nu, så. Jeg skal jo ikke sige noget om. Nu ud igen. Ja, bare arbejde. Her arbejder vi bare lidt igen, så kommer jeg tættere på. Fantastisk, det er. Åh, stod. Hold kæft, man. Det var vildt, det der. Det er en god fest. Hold kæft, man. Det var vildt. Jeg kan fortælle, at det her net kan godt være i. Du er den der snart. Jeg tror jeg sgu ikke, Christian. Det virker ikke, som om den overhovedet er klar, da. Åh, oh, mand. Min arm. Jeg tror, jeg bliver champagne i aften for Søren, hvis det er den store. Jeg skal have den ind først, inden du siger noget som helst. Jeg har ikke brug til, hvad du siger, jeg skal gøre, Søren. Ja, det er fint nok, det der. Jeg kan ikke se, kan du se den? Nej, jeg kan ikke se den. Jeg så før den. Hvor meget er forfanget hende? Det er ikke så langt. Jeg skal lidt ind på mig, når jeg kan ikke løbe ned om de sten der nu. Først den der, den bare ud. Tak, den bare ud. Ja, du kan se den. Ja, det er fint, det der. Fint, jeg kan se munden på den. Fint, jeg laver noget nu. Nu kan jeg se den. Det er den. Du skal ligge ind i den sten. Sådan der. Godt. Godt, mor. Hop på den sten. Ja, godt. Så der. Har du den? Har du den? Ja, det har han. Sådan der. Godt. Godt, mor. Hop på den sten. Ja. Godt. Hør. Hop på den. Hop på den. Den løber ingen steder nu. Den ligger ikke nede. Den står her. Bare rolig. Prøv at få den på din mor sikker på land. Er jeg rolig nu? Den løber ingen steder nu. Den er her nede. Skal jeg have noget mad? Jeg sætter ned om sulten. Nej, du får ikke fået ud der. Ej, den løber ingen steder. Fluen er faldet ud. Men, ja, I tager bare netten. Nej, du skal ikke smide den ud. Du skal ikke smide den. Nej, jeg har den. Nej, I skal bare tage den. Find en sten, Christian.
Stop. Du er ved at leve med fluestang og det hele nu. Jeg fluen sidder i natten. Fluen er faldet ud af fisk. Hæft, det er store fisk. Nej, du skal ikke gøre noget inden, så det kan til at falde ned af stenen. Den løber ingen steder nu. Den er Christian, det er en stor sten. Hæft, jeg har aldrig fanget så stor en fisk før. Hæft, det er sygt. Den er enormt. Godt, det ikke var jeg. Så stor var den ikke, den jeg havde på i morges, det kan jeg bare sige. Nej, det var en stor fisk. Kom nu, med. Christian, skynd dig, du kom med en sten. Hold jer ned, så stor jeg kan. Fanden, Christian, nu må gerne gøre det, fordi jeg kan se. Ja, fluen, den fisker du ikke mere med. Den flipper du af for fanden. Min arm, de er fuldstændig smadret. Den er rigtig, rigtig stor. Tak for hjælpen. Selv tak, det var da fornøjelse. Åh, men. Kom her, mor. Uha! Sæt dig. Ja, jeg skal lige. Jeg kan ikke se en skid. Op med kasketten. Den vejer 8,5 kilo. Ja, okay, skal vi have? Skal vi have? Så tager vi den her opfra. Kæft, det er helt sindssygt. Det er fuldstændig sindssygt, er det ikke det? Jo. Er dig, der rykker vende? Jeg er mig, der holder løfterne for dig. Løft helt op, kom da. Jeg tænker, at man begyndte at sprælle eller sådan noget. Ja, så... Kæft, den gang jeg begyndte at styrte derned af den anden vej. Jeg tænkte bare, hvad skal jeg gøre? Det var godt, du sagde det med at tage stangen, så... Det var slet ikke... Men hvad skulle jeg ellers gøre? Ja, det var det bedste bud. Det var godt, fordi jeg altså kunne... Det var ikke andet at gøre det. Nej, det var der ikke. Det var godt. Okay. Selv, jeg følte lov at fejte den i 23 sekunder. Kan du mærke den? Ja, det tog faktisk godt udløbet mens. Ja, det gjorde det sagt med. Men jeg havde rettet nogle gamle handfisk. Ja, det havde du. Den her vildere end din 12 eller? Du skød. Ja. Min arm, de ryster sig. Jeg kan se det. Fantastisk. Hæftig vildt. La la.